hvor længe har I reddet distance? Altså, jeg har gjort det i mange år, men sådan lidt drøbvis. Okay. Jeg har aldrig prøvet det før. Så det er din første gang? Ja. Er du med, fordi at det er 100-års turnering, eller er det bare fordi, at det lige var belejligt nu? Jeg vil bare gerne prøve det. Okay. Så er det ikke noget at gøre med 100-års turnering? Fordi der var kortere klasser, eller? Nej, overhovedet ikke. Hvordan forbereder I jer så til sådan en Jamen, dag her? Altså, nu har vi jo en af de små klasser. Så altså, forberedelsen har bare været at tage nogle gode skovture, og så holde hesten i form. Altså, de fået lidt ekstra. Så har de fået lidt ekstra, sådan, ja, vitaminer. Det er jo hyggeligt, så kan I gøre det sammen. Ja, det er nemlig rigtig hyggeligt. Ja. Har I tænkt jer at tage til flere af de her? Ja da. Hvor mange er der fra Albertslund Rideklub? Med i dag? Ja. Er det kun os to? Det tror jeg. Jeg tror kun os to. Så jeg vil sige, hvis I gennemfører, så samler I 20 point til Albertslund Rideklub. Ja. Okay. Skal I kun ride én klasse? Ja. Okay. Jamen held og lykke. Tak.